Tillykke med sejren på 5-1, men mit spørgsmål er, hvad har du fået til morgenmad, siden du i den grad går ind og spiller så flot? Jeg har fået havregryn. Okay, det skal man så til at gøre. Ja. Men igennem hele kampen, synes jeg, I spillede fantastisk godt sammen. Hvad skyldes det, tror du? Altså, det er måske lidt træning i går. Der brugte vi lidt tid på samspil. Altså, vi var også mere klar i dag, end de andre gange. Ja. Hvad synes du om Tjæreborg? Altså, de havde meget hurtige folk og foran, så jeg var lidt bange nogle gange, hvor de fik bolden på kontra. Lad os, hvad håber du med næste runde? Jeg håber, at vi ryger videre igen. Kan I gøre? Har I chancen igen i år for? Ja, det vil jeg da tro. Ja. Tak skal du have. Lykke med det, Anders. Tak.